Velkommen til denne Lykkegaard TV special, hvor det handler om statsministerens besøg her i parlamentet. Lars Løkke Rasmussen var for første gang på talerstolen her i huset for at aflevere den danske regerings bud på fremtidens Europa og Danmarks rolle i den fremtid. Dagen bød på en række besøg hos både parlamentets ledelse, gruppeledere og danske parlamentarikere. Indimellem talte jeg til tv-seerne derhjemme om forventningerne til talen. Og så var tiden endelig kommet for statsministeren til at aflevere sin europatale. Danes recognize a good deal when they see it. And the EU is a good deal. The single market is a tremendous benefit to our economy, which cannot be understated. Ja, det blev en stærk og på mange måder ærlig tale, der ikke forsøgte at foregøgle en særlig dansk idealisme, men omvendt pegede på, hvorfor rekordmange danskere kan være tilhængere af EU-samarbejdet på den ene side, og på samme tid ofte være særdeles kritiske over for det. Jeg synes, det var en fin oplevelse. Altså ikke mindst at kunne få lov at aflevere et sammenhængende budskab om, hvordan vi, jeg i Danmark, ser på det her. Og jeg tror måske også, det var lidt en overraskelse for nogen, der kunne være ved at høre på spørgsmålene, at den danske befolkning faktisk er så EU-positiv, som den danske befolkning er, ikke? Fordi alle kender til vores forbehold og vores mange folkeafstemning og vores sådan kølige pragmatisme, ikke? Men bortset fra svenskerne er danskerne dem, der har mest tillid til, at deres stemme bliver hørt i europæisk politik. Og vi ligger i top 5, når det handler om at vurdere, at det er en god idé at være med i EU. Det tror jeg måske overraskede nogle af dine kolleger. Du kunne jo sagtens have holdt en tale, hvor du gav den fuld EU-gas og ligesom tale til det publikum, der er hernede. Men du valgte at holde en meget dansk tale og prøve ligesom at udmale, som du siger, hvordan danskerne ser på det. Hvorfor? Ja, fordi jeg er jo Danmarks statsminister, og man skal jo ikke bare adressere publikum på publikums egne præmisser, fordi hele ideen med det her går ud fra at invitere regeringslederen ned. Det er vel, at parlamentet får en mere nuanceret billede af, hvad er det, der rører sig rundt omkring. Og EU-debatten er forskellig i forskellige lande, som et spejlbillede på, at landene er forskellige. Så jeg synes, det er vigtigt at få fastslået, at jeg er en stor tilhænger og sige, EU har spillet en stor rolle. Oven på ruinerne af 2. verdenskrig fik vi skabt det her. En fantastisk succes, men vi kan ikke bare hvile på fortidens bedrifter. Altså, det er relevant for folk i vores generation, som kan huske Berlinmurens fald. Men det er jo ikke relevant for de unge i dag, altså som aldrig har oplevet Berlinmuren, for hvem det er bare en naturlighed, at Europa er sådan et sted, man rejser rundt. Så der skal vi jo give nogle svar på fremtidens udfordringer. Og det er jo, hvordan sikrer vi grøn omstilling, hvordan sikrer vi får løst hele det her migrationspres på en ordentlig og human måde, hvor vi løfter vores del af det globale ansvar, men samtidig sikrer, at vi kan genkende vores lande også om 50 og 100 år. Og det er, hvordan sikrer vi velstand i fremtiden, så vi ikke bliver kørt over kineser og amerikanere. Det er jo sådan nogle ting, vi skal give svar på. Nu var du lidt på det med rimelighed. Det er noget, en dansk publikum kender lidt til, for det du i tale sat derhjemme. Hvordan synes du, at det blev modtaget det her med den danske rimelighedsbetragtning, for eksempel på børnecheck og andre ting? Ja, det blev vel ikke applauderet. Det er jo ikke sådan, de store klappede det alle sammen. Men jeg tror, det er i bevægelse. Altså, jeg bliver nødt til at sige, at når jeg taler også med kolleger fra Østeuropa, jeg kan ikke stå og trække nogen frem, fordi det er jo sådan mere private samtaler, så tror jeg, der er en mulighed for, at vi kan komme til at se mere ens på det her. Fordi den her mønt har jo to sider. Der er jo også lande, som er bekymrede ved, at deres veluddannede unge forlader det. Altså, hvor der er en slags brain drain. Når man uddanner nye læger i Kroatien, så drøner de til Tyskland alle sammen, og sådan kunne man blive ved. Så de lande, som normalt har stået på den side, der hedder ikke må pille ved nogle af de her ting, de har jo også en gryende interesse i, at deres befolkning kun flytter sig, hvis der virkelig er perspektiv i det, og ikke bare for lige at samle en børnecheck om. Og det lykkedes jo faktisk op til den britiske afstemning at få lavet nogle kompromiser, som så faldt bort, fordi Cameron lidt overmodet troede, at den kunne han lige køre hjem. Og det kommer vi til at genbesøge på et tidspunkt. Til allersidst her, der var en del danske politikere, danske parlamentarikere, der ligesom overtog debatten, og du kunne tale til på dansk og sådan noget. Overraskede det dig? Nej, det var der godt en, der havde nævnt for mig i forvejen, fordi det er vel også mønster, der har været, når nogle af mine kolleger har været der, ikke? Og der er jo også folketingsvalg i Danmark næste år, så det vil jo næsten være pligtforsømmelse, hvis ikke de brugte lejligheden. Ja. Men det er jo ikke grundideen i det, vel? Men altså, fred være med det. Ja, så mange var ordene fra statsministeren, der altså fik et ordentligt skvat dansk EU-valgkamp midt i en europæisk kamparena. Og det er så nok også pointen. Vi er allerede i gang med valgkampen op til 26. maj næste år,
Og som det fremgår af både svarene her i interviewet og statsministerens tale, som du i øvrigt kan læse på min FB-væg, Facebook-væg, ja, så er Lars Løkke Rasmussen i den grad også klar, ligesom jeg i øvrigt selv er. Vi ses.